sige velkommen til den her ganske særlige indvielse af kommunalt udførende til dels af skatteborgerne betalt anlægsarbejde. Jeg vil skynde mig med at starte med at sige tak til Benny, fordi vi også fik lov at komme ind i varmen, når man så må sige. Og jeg vil undskylde ved at, nej Benny, jeg har ikke fødselsdag. Selvom det er jo det, vi starter med at tro på. Vi har noget øl og vand med, fordi det kan man jo ikke gøre uden, når man sådan inviterer gæster på det her tidspunkt. Jeg har ikke været udsat for før, når jeg inviterede gæster, at de så skrev tilbage for at bede om at få en nyport at udlevere. Så det var da en enkelt, man gjorde. Men det må han jo så selv stå for. Jeg kan se, at der er rigtig mange mennesker, jeg ikke har inviteret. Og det er jo udsat for at finde, at han har mange gode venner, som gerne vil komme, og han har skrevet ned på Facebook. Det er ikke en sang, der bliver delt om, skal jeg skynde mig at sige. En sang fra de varme lande. Det er faktisk, fordi jeg troede, det blæste og regnede, så er det et notat. Det er det, jeg rent faktisk har tænkt mig at sige, og det tager ikke forfærdelig lang tid. Jeg vil godt starte med, som vi også gjorde i morges, da jeg ringede til Benny, en beklagelse og en undskyldning. Da jeg så avisen i morges, så kunne jeg godt se, at jeg havde forløbet mig. Jeg havde talt noget om misrøgt og vandrøgt af dyr, og det har ikke noget som helst med det her at gøre. En gammel sag om nogle skulderskader, den skulle jeg have holdt min kæft med. Og det sagde jeg til Benny, det var undskyld, og det gentager jeg over for andre. Det kunne jeg ikke være bekendt, for det er ikke med det her at gøre. Så nu er den forhåbentlig ryddet af vejen. Der er i mit sind overhovedet ingen tvivl om, at Benny Bonde, han givetvis er en meget driftig og særdeles dygtig landmand, der gerne griber en chance og ser en udfordring. I kan bare se, hvordan han på dagens begivenhed her i dag, til at give mulighed for at sælge lidt ekstra gris ved staldbørn. Respekt for det, Benny. Det er godt gået, men sådan er det jo. Det er fint. Jeg vil godt meget kort fortælle baggrunden for, hvorfor jeg har inviteret i dag. Der er nogen, der tror, at det primært er, fordi jeg vil skælde et eller andet ud på Benny og svine ham til, eller sådan noget. Så bliver det sgu. Det er sådan set ikke så meget det handler om. Det her startede for 3-4 år siden, da Benny gerne ville have et halmfyr herovre. Det kom desværre til at stå på to matrikler. Og derfor skal kommunen ud og sige, at man må ikke bygge pæn over matrikelnummer. Det er for besværligt, hvis den ene matrikel bliver solgt. Hvem har skal så have huset med? Men derfor kom man så ud og så på det, og så lagde man mærke til, at udkørselen, overkørselen herude, den var vokset fra en normal størrelse til noget, der i hvert fald, lad os sige så, i beskedenhed, noget over 100 meter i længden.